Jeg kommer til at savne det. Jeg tror ikke. Jeg tror næsten ikke. Hvad laver han? Han skal over i græsset, det er han gør. Jeg tror bare om et sted, han ved, at de laver sådan en musical. Så det går han. Nu går vi tilbage lidt. Åh nej, nu dør det er træet. Træet dør nu. Du må ikke se det her. Jeg tør. Næsten ikke. Jeg tror bare, jeg sætter den her. Så er næsten ikke ganske grad på kamera. Jeg tror ikke, min andre dyr. Nej! Nej! Jeg tror ikke, grad på kamera. Jeg er nødt til det. Han kravler højere, han kravler højere. Ej, det er det ikke mit mareridt. Altså, meget vildt. Altså, det er ægte mareridt. Hvordan ser hvor meget træ, der er hernede? Psykopatisk! What the? Sally! Nej! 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 Du må ikke se det her! Jeg filmer stadig. Jeg lægger bare lige kameraet her lidt. De kameraer skal lige have holdt en pause. Men lige lidt. Jeg kommer lige tilbage. Jeg kommer lige lidt. Åh nej! Åh nej! Er du noget langt? Hvad mener du med langt? Det her er vi da nødt til at filme. Nej. Jeg kan ikke klare mere. Jeg må besvime. Du skal ikke bare besvime af 3 blok. Nej. Daddy, kan vi lave et parkourbane ud af alt det der træ? Fuck, det vipper nu! Han skal jo falde ned og brække benet herfra, end det køres. Jeg tror lige lidt ned, hvis du får lyst. Ja. Okay. Men det er for klokken er faktisk kun sådan noget med 10, og jeg har allerede lavet tal på det. Den startede faktisk bare lige.
Okay. Han er også iskold. Behøver jeg se toppen blive skåret af? Jeg vil gerne lige sige det over det her for i dag, og vi ses i den næste.